Hold nu kæft, jeg er glad i dag, Mads. Hvorfor det? Vi er 4-stjernede. Hotellet er klassificeret 4-stjernede. Du aner ikke, hvad vi har skulle være igennem af ting for at blive 4-stjernede. Altså, skal vi ikke se på, hvad der er sket? Lad os da komme afsted. Mads, et af de steder, vi har brugt virkelig meget energi, det er hernede i Spanien. Der er grønt over alt nu. Den der dunkle, mørke hyggested. Prøv lige at gå ind i en stor kig. Det er helt sindssygt. Okay, det kigger jeg lige. Ja. Nogle helt nye suiter. Okay. Er det ikke lækkert? Det er jo sygt lækkert, det her jo. Hva? Hva? Og så har vi fået room service, Mads. Hvad skal jeg bestille? Gin tonic. Check. Tak. Så hurtigt går det ikke normalt, men du forstår, hvad jeg mener. Ja. En ting, der er rigtig vigtig, vi har på værelserne også nu, det er skohorn. Hvorfor det? Ja, men jeg synes også, det var lidt underligt i starten. Jeg har fundet ud af, hvorfor. Jeg lige stå her. Jeg lige har en. Hvad? Så er vi kommet i køkkenet. Det kan jeg se. Hvad er din livret egentlig, Brian? Det ved jeg slet ikke. Det er sjovt, du spørger om det. Tak for det. 4-stjernede hoteller, der er ikke noget krav til vores gastronomi. Så derfor, der har vi lavet det selv. Vi har lavet gastroophold. Det hele, det skal lige et nyk op. Og Mads, hvis du spørger mig, hvad en 4-stjernet oplevelse det er, så er det at lege en Porsche 911. Bare rolig kommentarspor, jeg kører ikke. Jeg har drukket gin tonic. Men vi ses på Hotel Viking, nu som 4-stjernet.